Jeg hedder Claus Andersen, og jeg er teamleder her i vores lager- og logistikafdeling her hos Brødrene Klee. Brødrene Klee er en handels- og en ingeniørvirksomhed, hvor vi sælger dele og komponenter til maskinbyggere og til industrien. Nogle af de logistiske udfordringer, vi havde her, det er, at vores lagerareal er sådan ret stort. Altså, vi har mange varer i vores interne vareflow, som egentlig bare bliver transporteret fra A til B. Og den her varetransport, den kan vi ikke komme udenom. Den skal vi have. Så tanken var, at hvis vi kunne automatisere den transport der, så ville vi kunne frigive en masse tid til vores kollegaer, som vi kunne bruge på noget andet. Den nye proces, den fungerer faktisk rigtig godt. I og med, at vi sparer den her transport af vores varer her frem og tilbage. Så det, altså, vi har fået fuld udbytte af det. Den gør lige præcis det, der var formålet, den skulle med, at vi sparer en masse tid, og vi sparer en masse arbejdstimer i løbet af en dag på den her transport her frem og tilbage. Som sagt, vi har mange meter, der skal transporteres varer på. Altså fra punkt A til punkt B, hvor den her varetransport foregår mange gange i løbet af en dag, der er der omkring en 80 meter. Og den her tur frem og tilbage har vi en 30-40 gange hver dag. Så det vil sige 30-40 gange 80 meter frem og tilbage, som vi sparer i den her manuelle arbejdskraft, hvor robotten så går ind og transporterer varen, i stedet for vi skal bruge manuel arbejdskraft på det. Vi har mange tunge varer herude. Vi vil jo gerne skåne vores medarbejdere og passe godt på dem, som vi overhovedet kan. Så den her robot her, den bidrager også til, at vi kan skåne vores medarbejdere. Bidrage med et bedre arbejdsmiljø. Altså jo mindre manuelt og fysisk hårdt arbejde, vi kan få robotten til at lave, jo bedre er det for os herude. En ting er jo, at den har hjulpet rigtig godt i driften. En anden ting er jo den der inspiration med det der innovation. Jeg tænker, hvad kan vi ellers, hvis den her har givet så meget værdi? Hvad kan vi så ellers finde på, og hvilke løsninger kunne også være med til at bidrage en masse værdi til vores drift og vores kollegaer, ikke mindst derude, ikke? Vores medarbejdere er meget begejstrede for løsningen her. Den har givet en masse tid i overskud, og den virker, den er driftsikker. Det er meget, meget sjældent, der har været noget galt med den. En gang, hvor vi selv har påkørt den. Udover det har den været driftsikker hele vejen igennem. Der har ikke været noget som helst. Men det er også det her med en eller anden investering ud i noget fremtid. Ikke? Det er jo den her vej, tingene bevæger sig, og så det er sådan lidt en start, kan man sige, på det videre udvikling af teknologien herude hos Brødrene Klee.